Jeg sidder her alene på kontoret. Jeg har møde i retten i dag. Det er mit andet møde som advokatfuldmægtig. Og det er en familieretlig sag, og i den sag der skal jeg prøve igen at argumentere for, at der er nogle menneskerettighedsprincipper, der er på spil. Min principal siger, at det er en typisk sag, der er gået så lang tid, hvor igen er et tilfælde, hvor domstolens afgørelse ikke bliver håndhævet. Og jeg synes, det er uhyggeligt. Det er uhyggeligt, hvor nemt det er for de her sager til at gå af sporet. Nu er der folk, der ser med derude også, der... Jeg vil ikke skræmme folk for meget heller, for jeg synes også, der er håb i det her sager. Men jeg synes, det er godt nok utroligt for mig, hvor relevant det kan være, det der bliver produceret fra Menneskerettighedsdomstolen. At det er så apropos overfor de type konflikter, jeg ser i de her sager. Og hvor ærgerligt det derfor er, at det ikke er almindeligt at bruge dem. Min chef har så også sagt, at jeg også skal passe på overhovedet at fremlægge dommene. Fordi de er på engelsk. Dommene bliver afsagt på engelsk, ikke? Og retssproget er dansk. Jeg ved ikke, om der er jurister, der ser med derude heller. Det ved jeg ikke, om jeg kan håbe på overhovedet. Men hvis der er nogen, der ved noget om, hvordan det er almindeligt at fremlægge sådan nogle domme, jamen så vil jeg også gerne vide det. Men ellers må jeg simultant tolke, når jeg skal stå og procedere og prøve at fremlægge de her principper i dag. Jeg tænker, vi har en god sag. Men det er vigtigt for mig, at jeg prøver at få gjort det så godt, jeg kan. Så jeg sidder og har nerver på nu her. Jeg må bare prøve at se, hvor godt jeg kan gøre det. Så. Jeg er på vej. Fat mod. Altid Friday, når du går. Jeg har lige hørt. Jeg føler mig som en idiot, når jeg går og filmer. Det er måske også. Så er der... Der er landskamp i aften. Jeg står her ved Nyhavn. Der er masser af flag. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Det var i går, jeg var i retten. Min anden retssag nogensinde. Og det gik godt. Jeg fik faktisk ros fra modparten. Hende, som jeg havde forventet, ville være den, der ville have mig allermest. Hun var faktisk hun var sød. Jeg fik lidt skæld ud fra dommeren. Fordi når man er beskikket, altså... Når staten betaler gildet for sådan en familieretlig tur der, jamen så er det advokaten selv, altså ham jeg er fuldmægtig for, der er den, der er personligt beskikket. Og derfor så kan man ikke bare lige automatisk få lov til at møde ved en fuldmægtig. Så han var sådan, hvad kommer vi til at gøre nu? Han blev lidt vred på mig. Jeg vidste det faktisk ikke. Jeg vidste, at man skulle gøre det i straffesager, men ikke i familieretlige sager. Nå, men modparten, hun var sådan, hun sagde, ej, det kan han godt få lov til. Hun havde oplevet det samme, dengang hun var fuldmægtig og sådan noget. Hun siger, at man har muligheden for bare at droppe beskikkelsen på stedet, sådan så klienten får en regning. Men det blev så ikke nødvendigt, fordi hun protesterede ikke. Hun var meget sød, og dommeren endte med at acceptere det, så vi ikke skulle udskide noget yderligere. Men det er lidt smukt med alle de her flag. Men jeg var så i retten der, og overraskende nok det eneste, man skal gøre i en sådan retssag, det er at stille nogle spørgsmål til modparten. Og jeg fik stillet nogle spørgsmål, og det gik rigtig godt. Jeg vil ikke sige for meget om det, men hun fik... Hun endte med at lave nogle indrømmelser, sådan så hendes egen advokat sådan
måtte blive nødt til sådan at afbryde mig lidt, sådan, selvom hun ikke måtte. Det var mit vidne, og så kan man ikke bare få lov til at... Og sådan, nej, du må ikke svare mere på det der. Sådan noget. Jeg sad og kiggede op på dommeren, hvornår stopper du hende fra at tage min tid? Det må hun ikke, det her. Men jeg fik lov til at spørge det færdigt alligevel, og hun indrømmede, at det var hende, der... Jeg vil selvfølgelig ikke sige noget, der gør, at hun kan identificeres, men det var hende, der tog ansvar for, at... at barnet ikke blev udleveret til samværet. Hun sagde sådan, på samme måde som at en forælder jo ikke lader et barn lege med køkkenkniven, så i sidste ende er det forælderen, der kontrollerer, om barnet kommer afsted på samvær. Det hun kunne have sagt jo, det var, jamen, jeg forsøger at tvinge ham afsted, men han vil bare ikke. Så jeg gør alt, hvad jeg kan for, at der skal være samvær. Men det valgte hun ikke at gøre. Hun valgte at sige sådan, jamen det er mig, der beslutter, han... Det er mig, der beslutter, at han skal blive hjemme, og jeg holder ham dybest set hjemme, væk fra sin far. Og dommeren har jo tidligere, den samme dommer, der sad i den sag, har tidligere troet hende med at sige, hvis du ikke udleverer drengen til samvær, jamen, så får du en bøde på 3.000 kroner per gang, du ikke udleverer. Og så sidder hun og siger, at hun sidder og indrømmer, at hun over 9 gange ikke har udleveret til samvær. Det var jeg var overrasket over. Jeg sad og så fra Few Good Men, hvor Tom Cruise han står, efter han har fået skovlen under generalen der, så bliver han sådan helt chokeret. The witness has rights. Vi må ikke... Nu må vi ikke gå for meget mere til personen, efter vedkommende har indrømmet alt det, som der er hele problemet et eller andet sted. Ikke? Så det var lidt fedt. Men i sådan en familieretlig sag, der er kutyme for, at man ikke engang laver en procedure. Og det er jo sådan kernen af advokatkerningen på en eller anden måde. Det er det sted, hvor man står sammenholder, hvad er der sket i den her sag? Hvorfor skal min klient have ret, og hvorfor skal modparten ikke få ret? Og det gør man ikke. Så da jeg sagde til dommeren, jamen, jeg har faktisk forberedt noget menneskeretlig praksis på det her område, og jeg har tænkt... Hold det kæft. Vi er tilbage. Jeg har forberedt noget menneskeretlig praksis, og det har jeg tænkt mig at præsentere. Jeg vil gerne argumentere for, at der er en bestemt måde, som menneskerettighederne skal forstås på, som er relevante i den her sag, for hvordan dommeren han skal udøve sit skøn over, hvordan at sagen skal afgøres. For der er jo netop pligt til at genforene forældre og børn fra hinanden. Den her far, han får holdt drengen væk fra sig. Det modparten, der er fuldstændig ensidig, det synes jeg i retten, holder barnet væk fra faren. Og det har menneskerettighedsdomstolen altså noget at sige til. Så jeg har så fået lov til at procedere skriftligt. Så vil jeg skrive ind til retten omkring de her ting. Og det skal jeg så aflevere i morgen. Så kommer der dom en gang i næste uge. Men modparten var helt vildt god og helt vildt flink. Jeg kan godt sige det. En advokat, der hedder Jeanette Gørt, og en solid person, der går op i faget, så hende kan jeg også godt anbefale, hvis man er i Fredericia-området. Det kan jeg gøre med glæde, altså. Det var fedt. Det var fedt at prøve. Men også chokerende for mig, hvor let en proces der er. Hvor meget lidt intensiv en tilgang, som advokaten skal have. Jeg skal stille et par spørgsmål, og så ellers bare kasse af ens dokumenter. Og det er nok. Det er, hvad der ligger i det her. Jeg tror da fanden, at det er så elendigt. Altså, når det er sådan en samlebåndsopgave, hvor man ikke ender at have fat i den juridiske sens. Så det er min oplevelse. Det lover godt.
Der er ingen, der anvender de... Der er ingen, der anvender menneskeretlige argumenter. Det er ikke noget, som er en del af dansk familieret. Det er ikke noget, advokaterne bruger. Bare endnu mere bekræftet i, at det er det, der er tilfældet nu. Så jeg tænker, at de har sådan et kæmpemæssigt potentiale. Og sådan lidt uanet, hvad der kommer til at ske, når det er, man lærer at bruge det ordentligt. Så det er min følelse omkring min anden dag i retten. Så må vi håbe, at der kommer et godt resultat for klienten. Det er det.